Flere hundrede muslimer var i dag til fredagsbøn i moskeen på Dortheavej i København. Her prædikede imamen for fred i Egypten. Flere af deltagerne ved bønnen har egyptisk baggrund, og de har et stort ønske om, at Hosni Mubarak snart vil gå af. Nu har vi virkelig demokrati her i Danmark. Hvorfor kan det ikke være os i Egypten? Hvorfor kan ikke være folk få ret til at stå og sige, nu vil vi ikke have dig mere. Vi vil ikke have dig mere. Fat det. Altså, prøv at forstå det. Jeg håber, at Mubarak og hans regime bliver væltet og forsvinder for evigt. Og der er ikke nogen, der bliver ked af det. Og han bliver smidt i historiens affald. Og her i Kairo holder vi selvfølgelig øje med situationen i byen hele aften.